kækker, hvor der står Marlene rejse hjem. Og aviserne, de bebrejder mig det samme som Goebbels gjorde i sine berømte propagandaprogrammer i radioen, nemlig min amerikanske uniform og æresregionen. Men ikke have noget med dem at gøre. Stoler ikke på dem! Stoler ikke på de unge! Slet ikke de gamle! Nazister, de kan ikke ændre indstilling så hurtigt. Hitler, han opfinder ikke nazisme. Han opelsker bare noget hos tyskerne, som de har nedarvet gennem generationer. De gør sig selv til soldater, gør de. Finder et strengt disciplinært program, og så finder de der en mægtig mand, som de kan tjekke. Det er Hitler, han udretter med tyskerne. Ikke han ikke udrettet med franskmænd, eller englænder, eller italiener. For det er mennesker, som er lige.